Hej alle sammen. Hej alle sammen. Og velkommen til Rødgrød med Fløde Gamers Let's Play Minecraft. Wow. Mit navn det er Axel, og det derovre, ham der optager, det er Peter. I sidste episode, der var vi 1000 subs video. Yay. Og ja, før den, der byggede vi huset her færdigt. Ja. Den her episode, der vi ved, der er en grotte nede under her, så tænkte vi, ville gå ned og tjekke, hvad der er nede der. Vi har ikke tjekket den helt nemlig. Men fordi jeg skal lige have, jeg det tror var, jeg det meget. Var der, vi fandt diamanter på tidspunkt. Jeg har en lille smule mad, ja, så lad os. Ja, så let's get down there. Let's get down there. Hvor var det, vi gjorde af det? Jeg har lavet sådan en dør. Der er der ikke nogen dør mere. Nej, det er sådan et hul. Kom nu, der er trap og stiger hele vejen. Først får vi ikke sidder fast i hinanden, ikke? Okay, jeg går ned først. Ja. Kom bare, Axel. Jeg skal bare lige have. Al. Hvor er det vores gang langs sjø? Du har fucking mange ting her. Det. Hvor fanden er du, Peter? Jeg gik ned ad den der gang, du har lavet. Gang? Kom op. Nå, her. Hej. Ja, okay. Jeg prøv at se, det er lige på dødens rand, det her. Der er lava lige nedenunder, så det er bare ikke mere fald forkert. Hvad er der herinde? Jeg kan høre en zombie, Peter. Jeg tager noget kul her. Der er også noget kul herinde. Dejlig kul. Man kan aldrig få for meget kul. Absolut ikke! Vi har for meget kul. Der er en zombie dernede. Kan jeg skyde hvis her? Vi skal lave det, vi har snakket om, Axel, så skal vi sgu bruge kul til at lave det. Ja. Yeah. Hvad fanden har vi snakket om? Hvis jeg siger glas. Nå, ja, på den måde. Jamen, så skal vi også bruge sand. Klarer du dig dernede? Ja, jeg er bare ved at tage kul lige så stille. Fint nok. Hvad graver du? Når graver du en anden gang? Jeg hugger bare sådan, så der er mere plads, ikke? Hjælp mig lige med at tage det her kul, der er faktisk ret meget for mig lige ud. Ja, okay, jeg tager det. Kul. Ej, den fortsætter, mand. Kraftedme. Nej! Har man nogle gange haft følelsen af, at man bare venter på kullet? Ej, så var der også nedenunder. Hvem fortsætter? Der er for meget kul, og det står i vejen, så jeg kan ikke hugge det. Endelig! Sådan der. Og sæt lige en fakkel der. Sådan til. Nå, så er der ikke et eller andet. Lige pludselig kommer en creeper. Hello there, I'm from here. Og så tænker man, Nej, det er sådan der. What you got there, my friend? That's a really nice house you got there. Vi skal lade være med at blive som New York's cast. Det er kedeligt. Fordi det der var lavet nogle andre der. Kan man sige. Okay. Det var her, vi hakkede diamanter. Okay, hvad er der på siderne af lavasøen? Det ved jeg ikke. It's a danger game. Det er et farligt noget, du laver her, Axel. Altså, det er dankerods. Yes, det er ret hardt. Det er ret farligt. Jeg føler mig også ret udsat herude, så. Jeg kan selvfølgelig bare. Nej, der kommer en creeper. Ned i lavaen med den. Bøn! Hahaha! Hvad er det sjovt? Okay. Undlater. Axel, vi kan også grave os derinde. Axel. Du døde, din lille creeper. Og der er jern deroppe. Vi mangler faktisk et jern, Peter. Ja, prøv at se der. Vi skal måske også deroppe. Jeg skal ud i zombien, der står. Okay, jeg ved af det. Okay, jeg prøver at grave mig derop. Ja, kan du så ikke også tage det der jern, der er længere henne? Så du det? Nej, det så jeg faktisk ikke. Ja, prøv at komme herovre og kigge. Jamen, jeg er lige ved at grave op her. Jeg hader gravel. Ja, der er ikke noget værre for sådan noget i hovedet, bare stå Og sådan var det før i tiden, nu er det bare stå Det var bedre lige de gamle lyde. Hvor det sagde I hvert fald helt klart noget bag lava i nærmest. Der er faktisk en underjordisk Jeg kan se en creeper her, ja. Togbane, mine også. Og hvad, jeg kommer op til dig lige om lidt, jeg skal bare lige have hjernen. Og bare grave videre den der vej, jeg kigger lige. Oi! Det er fandme en kæmpe kløfte her. Axel? Ja? Den her, prøv at kigge her. Der går en kløft mere den vej. Fedt nok. Shit.
Vi kan ikke rigtig komme videre her, så skal vi op og lukke af for vandet. Men derover er der jern, hvilket vi godt kan lide. Har jeg sat brightness helt vildt op? Jeg synes, ja, det har jeg. Jeg synes bare, at der er mørkt. Hvordan har du sat brightness helt op? Sådan til, at hvis jeg glemmer at sætte lys, så kan folk stadigvæk se jo. Ja. Men jeg synes stadigvæk, det er mørkt. Det kan være, at prøve at sætte lys op på din skærm, måske. Maybe. Maybe that's a good idea. Altså, det ser ud som om... Nej, det gjorde det egentlig ikke alligevel. Men vi havde været før, men nej. Det kan jeg sige, jeg ikke. Jeg har ikke nogen pile, det irriterer mig lidt. Jeg er bare ude og lege med de øjne. Skrid. Nej! Hvordan kan du springe? Du creeper, du fucker mig op! Det kan vi lade være. Ja, det er en god idé. Hvad vil du, zombie uden hoved? Han vil lege med det. Har han et hoved? Ikke noget hoved? Det er jo den der mise teksturpæk, der viser nogle gange zombierne uden hoved. Og nogle gange med creeperhoved og alt muligt mærkeligt. Lukkerne er irriterende. Ej, det her er sjovt. Nå, hvor er det? Det her er funny, man! Arh, dør dernede. Burn, baby. Jeg synes godt nok, der er mørkt. We're gonna burn the baby, burn baby. Oh ja. Yeah. Axel, tak. Iron! Åh. Oh. Piss! Oj. Åh, det var der, der skrev. Ah! Det gjorde det bare ikke. Hvorfor er der slimeballs her? Ikke fordi jeg har noget med at tage dem. Tango down! Var der slimeballs? Jeg har 2 slimeballs. Og nu er min inventory fyldt lige med. Hvorfor fanden har jeg også 64 Lapsi-Lapsuli, jeg ikke mener. Ej, det giver godt nok ingen mening. Det var en vild 1000 subscriber-fest. Uha. Ja, Lapsi-Lapsuli. All the way. Jeg er ved at stoppe alt det her vand, for det er ved at drive mig til vandet. Men der er ikke noget hernede, Peter, så det kan være lige meget. Stadig! Must! Og der er en gang her. I'm going to take this coal, and I'm going to use it to make food. What? Jeg vil lave noget mad. Lave noget mad. Med min kål og min kød. Jeg vil lave noget mad. Okay. Mind mig lige om alle sammen, men næste gang jeg skal optage, så skal jeg have vat med. I ørerne. Hvorfor kan jeg... Lave noget mad. Axel, der er iron her. Skal lave det nu. Ja. Og kul. Yeah, cool. Ej, det har vi så meget af, det gider simpelthen ikke til. Vi skal have jernen, det er vi virkelig ved at løbe tør for. Oh my fucking god. Jeg er på vej. Fordi vi har brugt alt muligt jern på alt muligt mærkeligt. Og bare... Generelt så bruger man jo meget af det, altså vi har ikke fundet noget i 100 år, så nu er vi bare ved at løbe tør, folke. Hvilket er mega irriterende. Nå, der er ikke mere den der vej. Nå, så lad os løbe tilbage. Du sagde, der var en grotte af en art. En mine? En mine, ja. Ja. Lad os finde den. Let us find it! Au, nå, jeg troede, jeg tog skade. Hey, se! Iron! Det var under vandet. Jern. Ja. Iron. Jern. Det sagde jeg jo til dig, iron. Jern! Jamen det er jo det, jeg siger! Nej, du siger ja, iron. Det står nej, det på engelsk. Nej, jeg siger iron. Ja, og det hedder jern på dansk, svarer det. Iron? Jern. Iron? Jern! Jamen iron! Det er jo det, jeg siger! Nej, er du fuldstændig idiot, eller hvad sker der, mand? Ja. Okay, det forklarer en del. Axel, minen var derom. Ja, prøv at vente. Det ser sjovt ud, det der. Vi skal lige sætte den. Lapsi-Lapsuli. Axel, hvorfor har du taget en edderkop med på stien? Mega. Som du har lavet herhen til, kan jeg se. Jeg kan stadig ikke finde den der. Den er derom, Axel. Kan du ikke se den? Derom. Oh. I see it. Ha! Edderkoppen faldt ned i lava, så kan den lære det, kan det.
Lad os komme derud, ikke? Hvad graver du deroppe af? Ja. Så grav bare sådan op af, og så laver vi bare en bro, ikke? Ja. Det er lige, hvad vi gør. Det er måske lave en klassiske fejl. Hvor lidt kan jeg tæt, kan jeg gå på kanten uden at holde shift? Ja. Så byg en trappe, Axel. Bare bygge os deroppe, og så grave os op. Okay, det er det ikke. Det er så galt, det her. Nej, nej. Og der, der er iron herinde. Det er der jern derhen. Ja, iron. Jern! Jamen det er jo det, jeg siger! Nej, du siger iron, din lille forvoksede snotvalp, man. Jamen det er jo det, jeg siger! Nej, det er ikke det, du siger, man! Sorry. Jeg siger det til dig, man! Det er ikke det, du siger, man! Og John, han har fået mig til at snakke. Ah, du faldt ned i det hul, man! John, han har fået man. Mig til at snakke. Åh, er du på vej hen? Hvad laver du? Så slår du stenen væk under mig. Så. Jeg er deroppe nu. Ja, jeg kommer lige lidt. Åh, jern! Jeg fandt også iron. Jern, man! Åh, det her det bliver ikke gammelt. Åh, den bliver gammel. Der er to skinner. Dem. Skal vi tage dem, eller skal vi bare lade dem ligge? Vi tager dem. Jeg laggede lige der. Det var mærkeligt. Jo, jeg fandme også. Der er mere iron! Prøv at, hvis du ikke passer på, så slår jeg dig ihjel, Peter. Det hedder iron! Nej, det gør ej. Det hedder fucking jern på dansk. Ja, jo, men det hedder iron på engelsk. Ja, men vi snakker dansk i Danmark, for Christ's sake, man! Ja, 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 men vi har jo altid godt af at lære fra os. Nej, man! Nej, det siger jeg til dig! Nå, jeg siger det til dig, man! Oh, shit. Hej, zombie-ven. Vil du være min ven? Hej, zombie-ven. Vil du være min ven? Jeg er din ven. Zombie-ven. Okay, nu driver Facebook mig til vandet. 3 sekunder. Stop writing! Sådan, ja. Det var sådan, blub blub, blub blub, blub blub, blub blub. Og jeg sad bare og tænkte, hold nu op. Jeg er der ikke. Sådan, der. Okay, det er når vi bare skal ned igen. Der ligger faktisk også en masse jern! Det er godt, Peter. Du lærer nemt. I'm proud of you, you my young apprentice. Ja, my young apprentice. Eller et eller andet den stil. Hvor skal du hen, Henriksen? Den var jeg her alligevel. Jeg tænkte, skal vi til at tage op af igen? Eller skal vi lige ud for os lidt mere? Jeg kan høre en... Der er fandme en grotte mere her, Axel. Ja, det er jo kæmpe, det er kæmpe stort det her. Men lad os tage herned på et andet tidspunkt. Ja, vi har nok ressourcer. Vi har nok... Ja, iron. Jern. Iron. Jern. Iron. Skidus. Der er kul, ja. Jeg kan en fucking zombie. Axel, har vi brug for mere kul? Vi skal snakke. Axel, du har så meget i din inventory, så du tager engang tingene, har jeg lige fundet ud af. Ja. Jeg kan høre en zombie. Hvad siger du? Skal du snart til fødselsdag? Nej, jeg kan høre en zombie. Tango down! Ja, vi skal snart have fundet ud. Jeg skal snart have fundet ud af, hvornår jeg holder fødselsdag. Wow. Bare totalt farligt det her måde. Hold ah! Fight out! Jeg har ikke tactical noget... retreat! Ej, den skal bare ikke skyde os nu her, når vi er ved nærheden af lava, så... Løb! Victorious! Ja, yeah, I'm gonna win this! Au. Det var ikke sikkert det her på nogen som helst måde. Det er slet ikke sikkert det her. Det vil ikke... Legepladsudvalget vil nok ikke lade det komme igennem. Det var tæt på at skubbe til dig der. Ej, lad være med det. Nu er jeg deroppe, hvor du ikke kan skubbe til mig. It's daytime! Yeah! It's day, it's day, it's day, it's day. Blum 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 blum. Åh, Peter, din nar.
Jeg skal nok hjælpe med at have den. Jeg har 33 stykker jern, jeg sætter til at koge et eller andet sted. Jeg har 29. Vi skal bare have det sætter mig over inde i køkkenet, kom. Jo. The kitchen is available. Og er 64? Shit. Har vi noget andet, der er værdi? Det ved jeg ikke. Jeg har lidt det forskellige lort, vi ikke har brug for. Sådan der. Nu kan jeg huske, jeg begynder bare... Skal jeg lave en sikker passage? Axel, hvad med lige her ved siden af kisten? Tror du ikke, vi kan lave en sikker passage? Hvorhen til? Derned til, i stedet for at vi skal hoppe op på den der sindssyge... Ej, det er fint nok. Det er jo ikke særlig meget. Det er jo lige hernede. Hvorfor er det, du... Har du madforgiftning af, du bobler? Ja. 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 Hvad med at tage noget rigtig mad her? Tusind tak, men jeg havde altså selv noget. Men det er fint nok. Hvorfor spiser du så rådden kød? Fordi det er gratis. Rådden kød. Tusind tak til jer, der så med i denne episode. Håber I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide videoen, så kan I jo eventuelt give den et like. Det hjælper os rigtig meget. Hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide videoen, så kan I jo få den til foretrukne. Og hvis I nu ikke har det og godt kunne lide videoerne, eller videoen, og hvis I ser mere af det, vi laver, så kunne I jo subscribe til os, / abonnere. Det gør os så glade. Yeah. Tusind tak, fordi I så med. Hej alle sammen. Hej.